mit navn er Julie Bønnebæk, og jeg er psykolog og også kronisk smertepatient. Og det her, det er en del af forløbet Færre smerter og mere livsglæde. Og i dag skal det handle om hvordan smerter. Altså mit fokus i dag er at prøve at skabe et sprog og få givet dig nogle ord, der kan bruges både til at forstå, hvad der foregår inde i din krop, så du kan skrive det ned i din logbog og være med til at få skabt den metode, der lige præcis passer til dig. Men også at få givet dig nogle ord, der er rigtig anvendelige, når du er ude i sundhedssystemet, skal beskrive, hvordan det føles for din krop. Vi talte om sidst, at smerter er yderst subjektive og personlige, men der er alligevel nogle beskrivelser, der går igennem mange års erfaring med smertepatienter. Så her, det her skal handle om sådan, altså, hvordan smerter føles, og hvordan de ord og det sprog, den viden, du kan bruge til at blive klogere og forstå. Altså det giver dig flere handlemuligheder, det giver dig flere redskaber til at håndtere den smerte, du nu engang har. Så i forhold til smertetyper, så plejer man, at der er mange forskellige, der er masser af litteratur og masser af bøger. Der er blandt andet de her 2 bøger, mens jeg husker det. Smertebogen af Hø og andre fra 2017, og forfatterne til Explain Pain fra 13 har også lavet den her lille bog, Mosley og Butler, som er gode, og der er en masse andre bøger om smerter, som beskriver forskellige typer smerter, og de er inddelt lidt forskellige, afhængig af hvilken vinkel og teoretisk ståsted man har. Men jeg har valgt at gøre det sådan her, og sige kort, at der er opdeling mellem godartet, altså benigne, og underartet, altså malignant cancersmerter for eksempel. Og så inddeler man også tit efter, om de er akutte smerter, altså, eller de er kroniske, og det plejer at være betegnet som smerter, der har varet mere end 6 måneder for eksempel. Og ordet kronisk reagerede jeg lidt på, da jeg hørte det første gang. Og det er ikke forstået sådan som, at det aldrig kan ændre sig. Men at det betyder bare, at det har været ved i længere tid. Og så er der forskellige slags smertetyper, som er rigtig gode at have med i sin bagage, når man skal både forstå, hvad der sker i ens krop, når man skal undersøge, om man er trænet for meget eller for lidt, eller hvorhenne, eller hvilken slags smerte det er. For eksempel kunne man opdele i nociceptive smerter, altså inflammatoriske nociceptive smerter, som er de smerter, der ligesom er ude på receptorerne, dem der, hvor at de bliver påvirket. Neuropatiske smerter er der, hvor skaden sker, altså direkte i skaden, altså i nervesystemet, enten centralt eller perifære nervesystem. Og så er der de muskuloskeletale smerter, som er altså vores muskler og vores skelet og led og knogler og alt det her. Det er faktisk de smerter, der er mest almindelige. Og så er der de viscerale smerter, altså det er alle de smerter, vi har omkring organerne for eksempel. Det kunne være et tyktarm, eller det kunne være i det hele taget bare ondt i maven, eller i hjertet, eller på anden måde, det der har omkring organerne. Det kommer jeg ikke så meget ind på i dag. Og så er der de idiopatiske smerter, som er lidt en vanskelig boldgade at bevæge sig ned i, og hvor ind under sensibilisering også hører. Jeg talte om det lidt sidst i forhold til aldenyg og hyperalgesi, men idiopatiske smerter vil jeg bare sige, at det er de smerter, som ikke har en kendt skade, eller en forklarlig skade. Det er det, man ikke har forstået nu i hvert fald, som vil jeg beskrive det. Og sensibilisering er en overfølsomhed, altså en overdrevet følsomhed i nervesystemet, eller i smertesystemet i det hele taget, der gør, altså for eksempel, jeg tror jeg nævnte sidst med aldenyg for eksempel, aldenyg, det kunne være, at man oplever noget så meget smertefuldt, som egentlig ikke burde være smertefuldt. Altså for eksempel og jeg skal tage sokker på for eksempel, så sokkekanten gør utrolig ondt, og det plejer den sådan set ikke at gøre, før jeg blev opereret. Men lige nu er sokker blevet en smertefuld genstand, og det er et tegn på aldenyg for eksempel. Og det kunne også være noget, der er smertefuldt for nogen, sådan hyperalgesi for eksempel, altså over for meget
er smerte, hvor det er, altså, hvor det gør ondt, men på mennesker, der har hyperallergi, gør det ekstremt ondt at blive stukket af en nål eller noget andet. Nå, men altså, noget, der var rigtig rart for mig at få viden og kendskab til, når jeg skulle forstå, hvad der skete i min krop, det var for eksempel forskellen på, altså, muskler, led og knoglesmerter, alt det her. De føles rigtig ofte sådan murende og borende og sådan værkende, sådan, altså der er blevet beskrevet af folk sådan, at du ved, der er en boremaskine i ens led, der kører, eller det kan være dunkende i hovedet, eller dunkende forskellige steder. Det kan være spændinger i muskulaturen, en skruetvinge, der spænder omkring muskler i låret, eller hovedet, eller på anden måde. Det er alt sammen de der muskeled, knogle, smerter, som gør ondt. Det er dem, der er mest almindelige. Og så er der de neuropatiske smerter, altså der, hvor det er nerven, der gør ondt. Og det kunne fx være brændende, svine, jagende, stikkende, prikkende, og de kan være ret voldsomme og ret intense. Det kan være beskrevet som, som at have en hånd i en frityre, brændende eller isende, altså med iskoldt vand igennem årene eller igennem næverne, eller som at have en skruetvinge på sit lår, eller at få stikket altså have et lyn, der går ned igennem kroppen eller skelettet, eller altså så på alle måder er de her er indikationer på, ligesom at det kan være altså neuropatiske smerter, der er på spil. Og det er lidt forskelligt, altså, afhængig af hvad det er for nogle smerter du har, og hvordan det føles, så er der jo forskellige behandling, der passer bedst til det. Og man kan sige, med ondt i ledene kan det føles rart. Det er jo noget, du skal afgøre med dig selv, og hvordan det føles i din krop. Med varme og bevægelse forsigtigt i ledene. Hvorimod at ved andre smerter, så kan det være mere hensigtsmæssigt at hvile. Men til gengæld så kan altså et nervesmerter som jagende og lyn og stikkende og brændende, altså der er også den der sovende fornemmelse, som ikke nødvendigvis gør ondt, men det kan være ret ubehageligt. Altså de kan også komme, selvom man hviler sig. Altså selvom kroppen ligger helt stille, og der ikke skal være grund til, at der kommer smerter. Det er der nu ellers mange af smerterne, der kan. Men det er bare meget rart at kunne forstå og forklare, hvordan de forskellige smerter føles. Så her var det lidt om, hvordan de forskellige smertetyper er blevet beskrevet, og hvordan de føles. Og det kan også være en rigtig god idé, at du selv skriver noget ned i din logbog om, hvordan dine smerter føles, og hvorhenne de er på forskellige måder. Det kan være meget lokalt nogle steder med en prikken eller snoren, men det kan også være hele kroppen, der er præget af de her forskellige slags smertetyper. Og igen, som med alle de andre videoer, det her emne er enormt, så man kan blive ved i al evighed om at tale om de her forskellige smertetyper. Den sidste ting, jeg lige vil nævne i dag, det er, at så kan det også være ret væsentligt, både i forhold til at tale med fagpersoner, men også i forhold til din egen logbog, at bruge 0-10 skalaen, altså skalasystemet, og du kender det sikkert, hvis du har været igennem sundhedssystemet, men man plejer tit at betegne altså 0 som ingen smerter overhovedet, og 10 de værst tænkelige smerter, man kunne forestille sig. Og der er forskellige inddelinger, hvordan man gør det forskellige steder, men jeg plejer, det står også flere steder, altså man siger fra 0 til 3 er ligesom de smerter, hvor man kan godt fortsætte det, man gør. Det er ubehageligt, og det gør lidt ondt, men man kan godt fortsætte, man kan godt tænke, og man kan tale. Og så smerterne fra 1 til, altså 4 til 6, som er de der moderate smerter, hvor de andre er lette og milde. Det er, hvor man egentlig godt kan fortsætte, men man skal lige have lidt mere pause og lidt mere hvile. Og man begynder at blive en lille smule påvirket af at tænke og tale, og sådan, og må stoppe op i det, og kan ikke helt fortsætte. Og så er der de rigtig slemme smerter, som fra 7 til 10, hvor at det er de her smerter, hvor det bare gør ondt. Man kan ikke tænke, og man kan ikke tale, og man kan faktisk blive ret angst, og man kan blive bange fordi det er så voldsomt, at det gør så ondt.
når man ligesom har bygget sit schema op, du kan tegne din skala, du kan finde den på nettet, den er i mange forskellige udgaver med fine billeder og smileys og alt muligt andet, så kan du bruge den og putte den ind i dit logbog og bruge den til at betegne, når du begynder at øve dig i at gå en lille smule, eller træne en lille smule, eller svømme en lille smule, eller hvad det nu kan være, tømme opvasken en lille smule, lege med børn en lille smule, og så sæt det ud fra en skala om, hvilken form for smerte du havde før og inden, og tallet for smerte efter, og hvilken smerte du så har efterfølgende, når tiden efter, men også dagen efter. Og på den måde danner du ligesom stille og roligt din videns redskabskasse op omkring dig selv. Både med ordene, men også med skalaen. Ja, det var lidt for mig i dag. Tak, hej.